Stenhold! Papá, esos tres hombres intentan meterme en la cama. Le llaman Statoil. ¿Statoil? ¿Venís aquí y pensáis que todas nuestras mujeres son fácil? First you marry, then you Statoil. Køb hellere dit vaskekort til bilen hos Statoil. I november kun 375 kroner. Spar 25%. This man only had a typewriter. He could write letters, but had nowhere to send them. He was lonely. But then he got himself a computer from DAR, and for a little money every month he could surf the internet, where he one day came in touch with a beautiful girl. She turned out to be a genuine princess of a small African country. Now they're married with two children. Thank you, DAR. Køb en IBM 351 PC'er hos DAR for kun 184 kroner per måned, inklusiv 12 måneders gatonetopkobling. Velkommen hos DAR. I de sidste tre år har jeg forsøgt at finde en fællesnævner for professionelle fodboldspillere. En ting, der har været med til at gøre dem til det, de er i dag. Og jeg mener med rette at kunne sige, at jeg har fundet den nu. I har sikkert allerede bemærket det. De har alle sammen shorts på. Nu vil I nok sige ham der. Han har da ikke shorts på. Men der vil jeg gerne rette jeres opmærksomhed mod baggrunden. Jeg kan simpelthen ikke få øje på, hvad det ellers skulle være. Meddelelse til alle crashpiloter og til jer, der ikke vil gå glip af noget. I denne uge skal I teste kupkuponen og magneten. Vær med på www.gettonet.dk. Når du ligger rigtig, vågner du frisk og udhvilet, uden ondt i ryggen. Madrassen må ikke være for blød. Og ikke for hård, men skal passe præcis til din krop. Svanemadrassen har duesystem med to forskellige blødhedsgrader. Hvis din krop ændrer sig, og du får lyst til at ligge blødere eller hårdere, vender du bare madrassen om. Vælger du Svane, er du altid sikker på at få den rigtige madras. Og dobbeltmadrassen, den fås selvfølgelig med forskellig blødhed i hver sin side. Econess. Gode idéer. Intelligente løsninger. Få Svanemadrassen hos ID-møbler i hele Danmark. Kys og kram. Kys og kram. Bedstemor, det er dig. Mix Fresh Lakrids. Nu også sukkerfri. Ny Rexona Cotton. Holder huden tør og frisk. Se og prøv selv. Det er det første, man laver på dagen, det er at spise den her portion cornflakes, og så høre det med til at vågne op. Altså, det er en lys morgenmad. Det er solskin og blå himmel. Kickstarteren, det der kan være med til at sætte gang i en dag. Cornflakes smager cornflakes, det er frisk. Indbydende. Det giver en meget god samvittighed, hvis man starter med noget mælk og noget cornflakes. Morgenmad er ikke morgenmad uden Kellogg's cornflakes. Jeg behøver ikke blive klippet. Men behøver du at skæl? Ingen ser det. Jo vist, lad mig fikse det. Visse andre skælshampoo fjerner ikke altid skæl helt. Men med Head & Shoulders bliver dit hår fri for skæl. Head & Shoulders. Lidt skæl er lidt for meget. Hej så, sid ned. Lad mig fortælle lidt om vores specialiteter. Til forret serverer vi husets favorit af far major. That is an order. Knew you were gonna say that. Og så til hovedret, den er ny på menukortet, men har vist sig at være virkelig populær. Stop en halv. Jesus Christ, kvinde, det skulle være højdepunkterne, mand. Og hvis du stadig vil have mere, hvad så med en sød dessert? Vi kalder den Alf. I was gonna prepare a lovely Chateaubriand.
But I have no idea what that is. Og så skyld det hele ned med vores nye cocktail Sunset Beach. What do you say? You're bluffing. Jo, og vores specialiteter serveret helt frisk fra klokken 17 hver eftermiddag mandag til fredag på 3+. Let them eat off dirty dishes.